I gamle dage var der jo vandforsyning i Egebjerg, som var startet af borgmester von Jessen i 1876. Et meget moderne vandværk med vand, der blev leveret ind til Horsens ved hjælp af tryk fra en turbine, der blev drevet af opstemt Egebjerg Sø. Det blev så senere til en dampmaskine, men alt sammen blev pumpet ind til Horsens. Men så i 50'erne er klar over, at det var ikke vand nok, og derfor byggede man i 52, og det blev indviet, jeg tror det er 57, indviet et Roballegård, Prius Lykkeværket, nede ved siden af Hansted Å, og man finder nogle boringer ude i Hansted Enge, og det leverer vand ind. Det viser så, at da vi kommer op i omkring 70, der er vandet forurenet, det der er i Prius Lykkeværket. Og til sidst så kan jeg har selv set det. Vand, der kommer op til sidst, det ligner det, man har i en colaflaske. Og det var ikke noget, man kunne bruge til forsyning af byens borgere. Så derfor besluttede man at bygge et totalt nyt vandværk. Og det kræver altså mange forundersøgelser. Det stod på et års tid. Men i 1971, der indviede så det nye Højballegård vandværk, som ligger op i skoven op bag ved Egebjergskovene, ved Hanstedskovene. Og det var et meget stort og efter den tid meget moderne vandværk. Det havde den fordel ved placeringen deroppe, at en stor del af Højballegårdværk kan levere op til 1100 kubikmeter i timen. Men de mellem 700 og 800 kubikmeter kunne selv transportere sig til Horsens. Vi har herovre i Solvej en kæmpe stor beholder fra 1912, tror jeg. Den kunne Højballegårdværk kunne forsyne uden drivkraft, altså uden pumpekapacitet, og forsyne den beholder deroppe med vand. På grund af højdeforskellen, ja. Men så skulle det lægges ledninger, og vi fik så etableret det er jo 400 mm ledninger op fra Højballegård ned over marker, ned til Nørrestrand. Og så havde vores teknikere, det udarbejdet en plan med en stor søslange, der blev lavet i plast. Den blev lavet op i Kristiansand i Norge, og den så skulle ligge på bunden af Nørrestrand. Og den ligger der selvfølgelig stadigvæk. Den blev så sejlet herned, den blev trukket af fiskerbåd fra Kristiansand og ned til sundet her i Horsens, og med små både trukket ind igennem sundet under broen derude og ind i Nørrestrand, og så efter selvfølgelig mange tekniske overvejelser og meget arbejde placeret på bunden af Nørrestrand, og så spulet ned og holdt ned med store betonklodser. Og så skulle vi videre op fra Nørrestrand op til Solvej, og der begyndte man at grave op igen bakken op til Langmarsvej, og der fandt man en masse flintesten. Og så kom navnet på det nye gade, det hed Flintebakken, og det er fordi vi fandt en frygtelig masse flintesten her. Men det var den nye vandledning fra Højballegård og ind til Horsens. Og så var vi sådan nogenlunde sikkert her i byen med hensyn til vandforsyning. Det var det første. Så i 72, der besluttede man så, at man ville bygge et yderligere vandværk, og det blev så Roballegård. Og det ville man placere over i industrikvarteret over i Hattingvej. Der havde man ikke så mange industrikvarterer, men vi havde i hvert fald det nye og det gode industrikvarter i Hattingvej, og der skulle vandværket ligge. Så blev der fra myndighederne, de øverste myndigheder, Miljøtilsyn, hvad de her, de påbyder så, at når vi bygger sådan et vandværk derude i industrikvarteret, så skulle det være fri for den atmosfæriske luft, for det kunne være forurenet. Så besluttede man, at man kunne i samarbejde med et tysk værk i Lübeck, der har vi set modellen, men fik Møller Jochumsen til at lave 8 store vandtanke af beholdere, som står over i det nye Roballegårdværk. Og sådan et værk, beholderne er så fyldt op godt halvvejs med sand, ren sand,
Og vandet det kommer så direkte fra boringer ude i markerne, ude vest for Bygholm Sø, den vej ud, og bliver ledt ind og kommer op i de der beholder på Ruballegårdværket. Men så er det jo ikke iltet i modsætning til Højballegårdværket, som jo er det gammeldags system med hensyn til iltning med store betonklodser, som vandet løber ned af på iltet. Så skal i det nye system med beholderne, der skal så tilsætte ilt. Så vi fik Mølleørum til at lave beholderne. Vi fik G. Nielsens iltfabrik til at lave et ilttårn over ved siden af vandværket. Så det ilttårn leverer til altid ren ilt ind, og det bliver tilsat disse beholder sådan, at vand bliver iltet på den rigtige måde af det rene ilt. Og derfor fik vi så en anderledes, men meget moderne, og jeg vil sige hypermoderne på det tidspunkt, af vandforsyning. Så det var vi virkelig stolte af i byrådet. Det kostede mange penge. Jeg kan nævne, at vi skulle indstille til Højballegårdværket. Ja, det kan jeg så huske nu, fordi jeg var meget nervøs. Vi indstillede og fik bevilget 11 millioner kroner. Og jeg sagde til driftsudstyrer Vejkel, sig mig gang, hvis det nu slår fejl her, hvad så? Ja, så er det jo spildt. Nej, det kunne jeg slet ikke holde til. Men vi fik det lavet, og pengene slog til det der. Men vi fik 2 moderne vandværker.